Det er kønne mennesker, der har fundet vej til lyrikken i dag. Wow. Jeg står bare og stiger på jer, så det er stille ordentligt. Hej, hej. Sådan der. Nu, mine damer og herrer, det var jeg. Tak for i aften. Tak for det, kom. Ej, kunne jeg se til det? Så bare lige. Så var det det. Jeg er også lidt sløve, kan jeg godt være. Men de er søde. Jeg kan godt lide jer. Godt lide jer lidt. Er du okay dernede? Ja. Godt, godt. Du er i hvert fald derovre. Det er fedt. Mine damer og herrer, nu skal vi have, det her det er faktisk en sensation. Det er sjældent, man kan få så to ældre herrer til at være så længe oppe. Det lykkes. Vi har virkelig smurt dem med ginseng siden midt 80'erne, hvor de fyldte 60 begge to. Og nu, mine damer og herrer, de er kommet for at lave noget rigtigt, som der står i deres pressemeddelelse, spas og ramachan. Det kommer der nu, mine damer og herrer. Kasper Schulz og Peter Tenning, mine damer og herrer. Ja, så er vi her, og vi har været, så jeg mødte engang Peter i Buenos Aires, hvor han, og det går langt tilbage, vi er tilbage i, altså det går langt tilbage. Men jeg mødte Peter dengang i Buenos Aires, hvor han sagde, hvis du holder dig til mig, så kan jeg sørge for, at vi to vil blive verdenskendte på Lolland Falster. Og så tænkte jeg, med mit sparsomme spansk, og Portugal var jeg for længst blevet smidt ud af i øvrigt. Så Brasilien var heller ikke et emne. Men så tænkte jeg, Lolland Falster, det er alligevel fire stavelser. Og det var før Lalandia. Og Rødby, det er sgu egentlig et meget fedt sted. Og så turnerede vi i 13 år på Lolland Falster. Vi spillede Stubbekøbing igen og igen, og vi spillede også Rødby, og vi spillede også nogle andre steder. Vi spillede en del bryllupper, vi spillede forsamlingshuset. Vi var også et smut i Vordingborg. Cirka en gang om året var vi i Vordingborg og spillede også. Og så spillede vi i Næstved hver fjerde år. Vi fik nogen på hovedet hver tredje år. Men med de helt hævede øjne og strittende ører, så spillede vi bare videre på Lolland Falster. Og så en dag, så sendte Claus Høgsbro et brev. Altså et postomdelt brev, og så sagde han, gider I godt komme til København, og så er vi her nu. Og jeg tænkte mig at fortælle en historie, som faktisk er to historier. Og så har jeg tænkt mig at bede jer om hjælp, fordi selvom vi er på gyngende grund, så kan jeg godt lide, at vi kommer helt ud på isen. Og på vej op, så fandt jeg den her lille kat. Og nu har jeg tænkt mig at kaste den ud til en af jer. Og vedkommende, der har den her lille kat, kan få lov til på et tidspunkt at kaste den op på scenen. Og det betyder så, at så skal historien tage en graverende ændring, altså et 180 graders, altså et skred, kan man sige. Ikke et skred, et skred. Er der nogen, der har lyst til at få katten? Det vil du gerne. Okay, du har katten. Du må helt, det er nemlig det. Du må selv bestemme. Hvornår. Er du klar med det her meget højt ud i hovedet? Jeg tror, det er fint, ikke, hvis jeg snakker den her. Er det det? Er det fint? Jørgen vågner en helt almindelig morgen. Han har stadigvæk jord under neglene. Han kan høre planteskolen kalder på ham, men ikke endnu, for han vågner en time for tidligt, for han har sat vækkeuret til at vække ham alt for tidligt. Jørgen kan godt lide det der med at vågne for tidligt, gå ud i køkkenet, se sig selv i spejlet, tage kedlen i hånden, fylde vand i den, sætte den over, så den snart vil koge, så han kan få taget hul på sit morgenritual, nemlig en halv liter sort kaffe i den gule kop. Men bedst om morgenen indtager Jørgen, og Jørgen står med kedlen i venstre hånd og ser sig selv i spejlet. Det er sådan et helkropsspejl. Bedst som han står der, så får han øje på et sprængt blodkar i højre øje. Han får sat kedlen over, men et sprængt blodkar i højre øje er ikke et godt tegn. Og Jørgen har lyst til at løbe ind selv igen og gøre det også. Og han stormer tilbage og
Dynerne tager godt imod, og han kommer ned under hovedpude, både 1, 2 og 3, og der ligger han så. Det er ikke en vandseng fra 80'erne, det er bare en helt almindelig boksmadras, men den er stadig god, og der ligger han et kvarters tid endnu. Men så må han også op og have kaffe. Men i dag er ikke en dag som alle andre, for i går købte Jørgen en plade, som han ikke har hørt endnu, men det er en rigtig god plade, og han har en stor pladesamling, for der er tre ting i Jørgens liv. Det ene er planter, det andet er musik, og det tredje er jagt. Altså ikke almindelig jagt, men jagt på mårhunde og elge. Hvilket ikke sker så tit i Danmark, men jo, mårhunden er jo, har jo holdt sit indtog, men det er en anden historie. Men Jørgen, der er tre ting, og musikken kæmper og bokser for at komme op på plads nummer et, men det er alligevel planterne, der har plads nummer et, og den her morgen er ikke som alle andre morgener. Jørgen kommer op af sengen og får drukket kaffen, og hans krop begynder at sitre, og han tænker, hvordan skal jeg dog kunne køre bilen helt ned på plantet? Skolen. Men Jørgen kommer slet ikke ned på planteskolen i dag. For lige da han har fået underbukserne på sig og en helt stramsiddende netundertrøje, så ringer det på døren. Oh shit, klokken er 7:15, hvem ringer på døren? Han går ikke ud og åbner. Han tænker, det er ikke mig, det er bare løgn. Der er ikke nogen, der ringer på min dør herude på landet. 7:15 om morgenen, det er bare ikke rigtigt. Han holder det der gamle ur fra Frankrig eller Schweiz op til øret, han siger, det er bare ikke rigtigt, at der er nogen, der ringer igen, og han går ud og åbner. Der står han. Og der står en lille bitte mand. 1,68. Han siger, hej, jeg er din ukendte bror fra Belgien. Må jeg nok komme indenfor? Han siger det på belgisk, eller på flamsk. Men han kan også stadig en lille smule dansk, for han har haft kontakt til sin papmor i Forvejle, og hun har sørget for at lære ham noget dansk på korrespondance, simpelthen bare uge efter uge og tabet nogle ord, som er der, fordi Ole går til bageren, Ole står ved en sø og ser en ko, Mette gider ikke gå med ned, Mette taber sin soft is ned på sin ene sko, spændesko. Alt det der har han lært, han har lært det, han har kørt det, han har tærpet det, og nu står han på Jørgens dørtrin. Shit, tænker jeg, når hjertet slår. Kaffe, okay, indenfor med ham, ind og installere ham ind på gæsteværelset. Han har kun én taske, og den er med hjul, så han kører den hele vejen igennem stuen og hen over dørtrinet ind og installerer den der halvbror, som han muligvis er og muligvis ikke er, det vides endnu ikke. I hvert fald 1,68 meter, det kan man med godt overskue, så what the fuck, og kaffe i ham og en gifle også, og der er også smør i køkkenet, og der er danbo-ost, og der er også rød peber, og der er agurker, der er syltet agurker. Så Jørgen han siger på et tidspunkt, prøv at høre, Benoit. Nå, Jean Renoir. Okay. Prøv at høre, halvbror, jeg skal på planteskolen nu. Og du kan ikke stoppe mig. Men inden jeg skal på planteskolen, så skal vi lige sammen, fordi du er kommet. Fordi det er ikke er sket for mig nogensinde, at jeg har været besøg så tidlig om morgenen, helt herude i nærheden af Vordingborg, eller hvor det nu er, jeg bor, eller et sted mellem Vordingborg og Næstved, eller måske man kan køre frem på motorvejen, og så kommer man på et tidspunkt til Næstved, eller muligvis ikke, hvis man kører rundt om, og så kommer man et helt andet sted. Men det er ikke sket for mig, at nogen er kommet uanmeldt på besøg på den måde, som du gjorde det. Så derfor skal vi nu ind og høre skæring nummer 4 på side 2 af den plade, jeg købte i går. Nede hos antikvitetshandleren inde i Glumsø. Nå nej, Glumsø, det er i Midtjylland. Stege, nej det er længere nede. Shit, et eller andet, en by. De går ind i stuen, og de har begge to en stor, gul kop kaffe i hånden, og Jørgen kommer ned og sidder, det vil sige, han kommer op og står igen og tager pladen frem, og på pladespilleren med den, og den snurrer rundt, og Jørgen siger, nu skal du bare høre. Og da de hører den, skærm nummer 4. Der går det hele i stå ind i Jørgen, det er så smuk musik, det er så trippende, og så trappende. Det er så dansende og så stillestående på samme tid. Han har aldrig hørt noget lignende, han får lyst til at tage sig i dag. Han har aldrig nogensinde haft så smukt et øjeblik lige med et af hele kontrolpanelet inde i Jørgen sat ud af
syv, og han er ikke sig selv mere. Han er en anden. Han er et følelsesmenneske i stedet for en træmand. Han kan ikke tænke planter, men kun tænke bankende hjerter. Han må bare slå sig selv ihjel. Han hører det der stykke musik. Det starter med en guitar. Så er der en violin, der blander sig. Så er der en spæd sopransaxofon. Og nogle inciterende trommer kommer bagfra. De kommer væltende bagfra. Sådan nogle mustanger, der løber over prægen med nogle indianer på ryggen. Som så bliver brygget af nogle lille tilflytter. Og det er en anden historie. Okay. Jørgen hører skæring nummer 4 sammen med Benoit, sin halvbror, i sofaen. Klokken er 7.38. Det eneste, han tænker på, det er at køre sig selv ihjel. Han stormer ud i bilen, men har glemt nøglerne. Benoit vil med. Hvor skal du hen, Jørgen? Jeg kan ikke blive her. Hjemme er bare mig alene. Nej, det lyder ikke så. Flamsk. Er der nogen, der kan have flamsk? Ja? Må jeg høre? Hvordan siger man det på flamsk? Schön. Kvast nok. Vast. Ja, kvast nok. Nå, som det her. Jørgen. Jørgen, og han bliver ved med at råbe på Jørgen, og han kommer ud til mit bil, når han får plads om på bagsædet, når de kører afsted. Og Jørgen, han har helt blodskudte øjne, han har glemt alt om, han skulle ned og hente 12 stauder og nogle rosenbuske, og nogle knopskydende rosenbuske, og nogle kirkedommerens rosenbuske, og nogle helt andre, nogle flere stauder også. Og så skulle han også hente nogle hængebirke, som skulle hjem til præstinden, og han skulle også hente en del andre planter den dag. Han skulle blandt andet hente nogle stedsegrønne, og så skulle han også hente nogle med nåle på. Men alt det sker ikke. Det sker slet ikke, for Jørgen han hamrer derudad, og han har tænkt sig at komme op på motorvejen og køre den forkerte vej. Men nej, det er en alt for nem måde at dø på. Han har tænkt sig at køre lige lugt ind i en gammel, stor el. Benoit prøver alt, han kan, så godt han kan, at tale ham fra det. Men et andet sted i nærheden, der er en marineinfanterist. Gået vild i skoven. Men heldigvis er Asger på vej efter ham. Asger, som engang hed Carlos Valente, da han blev født i Puerto Rico. Men han blev så sidenhen adopteret af nogle meget søde mennesker i Sjælland, på Sjælland, som ikke kunne få børn, og nu hedder han bare Asger. Og er skovfoged. Og han går de der evindelige ture på stierne, med gummistøvlerne helt op til knæene, og de der kakifarvede bukser. Han er skovfod, og han hilser på fuglene, og han hilser på ræven, og han hilser på mårhunden også. Men i dag, så er han rigtig vred. Han har lyst til at dræbe. Han har taget sin riffel med, og den er fyldt. Den er fyldt med patroner. Og Asger, han tænker, hvis ikke jeg tager mig selv af dage, så slår jeg bare nogen ihjel. Eller, det er heller ikke nok at bare skyde nogle dyr, det har han prøvet. Han har ordnet en hel lysning med rådyr, eller var det sikkerhjorte? Hvad fanden spiller det også for en rolle? Fordi han var jo jægeren, han var jo ikke skovfoden, og lige på det tidspunkt tænkte han ikke så meget på bestanden, og hvem der skal befrugte hvem, og hvor mange, og hvem der skal til Sverige og afsættes, og hvad ved jeg, men i hvert fald i dag, så har han blod på tanden. Geværet er loaded. Og han går der de tunge skridt ned, og pløder, der står op, og han er ligeglad, og han tykker skrå, for det gør svenskerne. Og han skæler til Sydsverige, hvor de har meget mere styr på skovbruder, meget højere Douglas-grammer, og meget flottere egetræ, end vi har hjemme. Og meget flottere, meget flottere skov. Og Asger, han taber det hele på gulvet i dag. Han siger, det er ikke sikkert, at jeg kommer hjem til min kone igen. Hun står nok derhjemme med æbleskiverne vendt senest om 3 timer. Men det er ikke sikkert, at jeg kommer hjem til hende igen. For måske bliver jeg nødt til at tage flugten, fordi jeg har nakket nogen. Det er ikke
til at vide, om der går tur i dag, selvom det er sjældent, at hun går tur lige derude i den der skov, men måske i dag. Og i dag sker det. Asger, han lægger an, og han skyder stuppen af en stup. Han skyder grenen af et træ. Han øver sig, han plukker en due, en fasan eller to. Det går godt. Samtidig med det er Jørn og Benoit ude på deres livs tur. De kører nu rigtig hurtigt, og Benoit har også fået lyst til at dø. Sammen med sin halvbror, han lige har mødt. For hvordan kan det blive smukkere, end at de jo lige har mødt hinanden og lært hinanden ikke rigtigt at kende, men alligevel en lille smule. Benoit har fået lov til at se, hvordan Jørn bor, og hvilken slags sofa han har, og hvad for et tæppe, og hvad for nogle billeder eller ikke billeder han har på væggen, og så er der ikke så meget mere. Jørn er heller ikke den slags sagde type, som er der bare kører ind i de der træ. Men inden de kører ind i træet, og træet det kommer jo. Det kommer derinde. Og Jørn har stadigvæk tonerne i hovedet. Han har stadig beatet med sig. Ja, lidt op. Og det er som om, han træder sig lidt on og lidt op på speederen. Det er sådan beatbetonet, og det er stadig den der sang, skal nummer 4 fra den der plade fra 67. Navnet kan han ikke huske, men det bragte ham ud af fatning, og nu er træet der. 50 meter bliver til 40 meter, bliver til 30 meter. Men inden træet lås, så bliver Jørn plukket lige i halsen af Askers gevær. Asker står i en lysning, og han tænker, fuck det mand, ingen mennesker i skoven, jeg plukker bare på den der bil, og jeg har en riffel, der kan skyde lige gennem alt og alt, den kan gå igennem både mag og ben og glas og beton og træværk og hvad ved jeg, bilingsværk, stråtslag, den kan gå igennem hele mursten fra fanden, den kan også lige ind af sideruden og forbi Benoits lange flamske næse. Og den rammer Jørn lige her. Og Jørn, han mister fatning, eller han er jo, han mister også meget blod også. Han mister meget blod, men først mister han grebet om rattet. Bilen styrer mirakuløst forbi træet, sådan et stykke forbi. Og kører ind i noget vildt bevoksning, altså, og dræber nogle rådyr. Jørn dør ikke, og Benoit dør heller ikke. Benoit er helt frisk. Han slår højre kind ind i hovedet. Men Jørn, han bliver kvæstet, og de hiver sig selv ud på grøntsværen, eller i det høje græs, og Asger er på vej over, og han tænker, hvad fanden har jeg gjort, og om 2 timer så er Lillis æbleskiver klar, og jeg kan nok ikke komme hjem igen, for jeg har dræbt en mand for første gang i mit liv, og hvad skal jeg gøre? Han løber over til ham, og han løber over til dem, og han løber Og da han kommer over, så kan han se, at Jørn er ikke død, så han giver ham mund til mund, og han får blod i hele hovedet, han giver ham mund til næse, og han får mere blod. Han siger, vi skal en tur på riget. Og han ringer, men hans mobiltelefon er død, så han ringer ikke. Han præger en bil, men det er en lastbil, og den kører videre, og han præger den næste, og den stopper, og de kommer ind. Og sådan der kommer de til riget, Rigshospitalet, København, ind. Og Jørn, han overlever faktisk. Han bliver godt nok spedalsk lam. Han bliver osteoporosesvag. Han bliver en, der skal suges med sin maskine, og han skal lige respirere. Så han kommer til at lige respirere, men så efter det skal man til at sidde i kørestol resten af sin dag. Han kan ikke tale. Han skal have sondemad, og han skal også få det også tit op igen. Men heldigvis har han nogen, der tager sig af ham hele døgnet rundt. Alle døgnets 24 timer er Jørn bevogtet. Ingen planteskole mere. Ingen rockmusik mere. Ingen jagt til Jørn. Til gengæld så ser Asger sit livs nye kærlighed på Rigshospitalet. Det er en barmsvag, men meget kraftig behåret blondine ved navn Dunja. Hun er født i Polen, men det er en anden historie. Hun
kommer våbne ned af hallen helt langsomt. Og da hun ser Asger og hans utrolige skægvækst, så er det som om hun går i slow motion. Hun går nærmest baglæns. Hun danser en dans for ham. Altså alt det her, det er efter behandlingen. Og Asger er sådan set på vej hjem til Næstved eller Forveje. Og han er på vej ud i sin en bil, han ikke har, men han er på vej hjem på en eller anden måde. Han er på vej ud til et offentligt transportmiddel, en bus eller en sporvogn. Nå nej, det er ikke lige i Göteborg, siger han til sig selv, men det er jo også en helt anden historie. Men i hvert fald, han kommer ikke længere, han bliver hængende i København. Og som tiden går, og han ikke tager sin mobiltelefon, hver gang hans kone ringer, og hver gang skovskolen ringer, og hver gang skovrideren ringer, og hver gang ministeren ringer for skov og land, så tænker han, at det er sgu nok også okay, jeg ikke tager, når han flytter ud med Dunja i et lille bitte kolonihavehus. Og de får en flok unger med meget tætsiddende øjne og stort kraftigt hår. Hvad sker der med Jørgen, tænker I? Jamen, Jørgen han bor ude i Sydhavnen. En beskyttet bolig, eller det er ikke en beskyttet bolig, det er et bofællesskab. Hver morgen bliver han hentet af en VBT-bus. Det er Elo, der kører den. Jørgen bliver hævet op bagved og kørt ind. Han bliver låst fast. Han bliver suget 3 gange undervejs. Og så kommer han ud på specialskole i Jorden, hvor han har sin egen staveplade, og ved 12-tiden er der frokost. Tak til Peter Tinding. Du spillede meget smukt, synes jeg. Og diabolisk. Tak til jer. Har snakket om, du ved, den bro, hvor selv den sikreste blev tom. Og jeg kastede mig ud på de 70.000 fagne vand i nat. I nat blev jeg en troende mand.
så skal lad byen om at sove. Red din seng, begynd at gå. For før eller siden vil du komme til den bro, man ikke kan blive stående på. Så skal kast dig troligt ud på de 70.000 fagne vand. Thank you.